Ok, det her det er et forsøg på at se, hvad man kan opnå ved at lege med et spejl, som jeg nu vil holde op foran kameraet, og så prøve at se, om jeg kan få det placeret på en sådan måde, at det ser lidt underligt ud. Enten så er det mig, der er for stor og spejlet for lille, eller spejlet, der er for stort og mig, der er for lille. Men desuden så skulle jeg bruge to spejle, og nu har jeg faktisk kun ét, fordi det andet gik i stykker. Der var en, der kom til at sætte sig på det, og så holder det jo ikke. Nå, vi ser, hvordan det gik. Ja, det var det. Jeg keder mig, vender tilbage. Næste gang jeg keder mig, og det var nok ikke så længe, hvis vejret fortsætter, som det er begyndt i den her uge. Gab.